set ud fra vores ILO-profil, som Feltet.dk får, der håber vi da på, at for det første, vi kan være med til at markedsføre vores statistik. På vores side er det måske gemt lidt af vejen, fordi at vi har så mange andre ting. Men på ILO, der bliver statistikken, det bliver det, vi har på ILO, og der håber vi på, at det kan være med til at så markedsføre vores statistik, og måske generere også nogle nye brugere, som synes, okay, her har vi en statistik, som vi også kunne bruge til andre sammenhæng. Det kan også være med til at markedsføre Feltet.dk, at vi har faktisk så meget statistik, og vi har også bare for andre løb, nu får ILO et udsnit af vores statistik, men de kan få en meget bredere statistik, hvis de vil, inde på vores site. Vi håber da også på, at det kan generere noget debat, at noget af det, man ikke kan i dag, det er at kommentere på statistikken. Vi håber på, at folk synes, at det her det er så interessant, at de kunne tænke sig at komme med en kommentar, dele det på Facebook, komme med kommentarer, og så dermed måske starte en debat omkring, at okay, det er faktisk rimelig sejt. Belgien, de har vundet 7 ud af 10 etaper i Tour de France eller et eller andet, og hvordan kan det være, og kan man finde nogle logiske forklaringer på det, og hvorfor har de kørt så stærkt i år i forhold til sidste år? Kan man drage nogle konklusioner ud af det og sådan noget. Og ILO har også noget andre leverandører af statistik, som vi har snakket om, at man måske kunne lave noget med, altså med vindforhold. Hvor vi har jo ikke noget med vindforhold inden nu, men det kunne måske være en mulighed, at man kobler noget vindforhold på og se, kan man konkludere, at ham, der startede kl. 12 på enkeltstarten i modvind, at han har kørt langsomt, fordi ham, der startede til sidst, han kørte i medvind og derfor kørt stærkere, eller er han bare en bedre rytter, og kan man komme nogle resultater på. Altså, det bliver meget nørdet, men det er også nogle gange sjovt.